Så skal vi i gang med opvarmning. Sæt dig godt frem på stolen og fødderne i gulvet og plads mellem ryg og ryglæn. Vi starter med at rulle skuldrene op og tilbage. Og så kan man trække vejret ind, når de kommer op. Og puste ud på vejen ned. Og virkelig komme ud i nogle hjørner, der virkelig lige trænger til at blive besigt. Kører vi lige den anden vej. Så vi starter bagud og kommer frem. Bagud og frem. Og bare lad armene hænge langs kroppen. Godt. Og så sætter vi lige skuldrene bagud på plads, så de er her. Rulle ned, bare lige overkroppen til at starte med, så vi kigger ind. Og ruller op, hvivl for hvivl. Igen. Rulle ned. Godt. Så tager vi armen ud til siden, og så skal vi kramme en stor badebold. På samme måde runde i overkroppen. Og stræk jer godt her. Man kan også lige så navlen ind, når man er nede her. Så hælder vi vand ud til ørerne til den ene side. Så lige til siden her. Og lige få et stræk over nakken. Og igen. Og den anden side. Og en gang til. Så sætter vi lidt mere sidekrop på, så man har basen på siden på stolen, men man kommer lige lidt længere og lige får et stræk på sidekrop. Kom helt lige til siden, som om at du var oppe ad en væg med ryggen. Kigger vi fra side til side. Så vi kigger først den ene vej. Og skuldrene hænger godt nede, så der er afstand mellem hagen og skulder. Igen. Så tager vi armen med, så der kommer lidt mere rotation. Og hovedet er bare en forlængelse af rygsøjlen. Så man skal ikke trække med nakken. Den her gang trækker vi bare med overkroppen. Godt. Så tager vi lige armene op. Og strækker så langt op, vi kan. Og lige gribe. Stræk dig godt igennem. Godt. Så tager du lige fat her. Og vender hænderne. Og skubber skulderbladene fra hinanden. Mærker et stræk bag på skuldrene.
så løfter du lige den ene fod og lige vipper frem og tilbage med anklerne, hvor jeg strækker. Sæt hælene i, og så løft fødderne op, og så kan vi lige sprede og samle og knytte både fingre og tær og sprede alt, hvad vi kan. Og ryste. Så sætter vi lige fingrene mellem hinanden, mod hinanden. Og så presser vi lige, mens jeg sætter til 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Så tager vi lige og ruller håndledene rundt. Stille og roligt den ene vej. Anklerne på samtidig. Den ene vej. Og den anden vej igen. Og så mangler vi lige den sidste fod. Den ene vej. Vi kan også sætte hælen i, hvis det er bedre. Og den anden vej. Så laver vi lige sådan en, hvor vi lige skal op på tå med den ene, og skift med den anden. Op på tå, og skifte. Så sådan en lille skift med fødderne. Også lige mærke at komme på vægten sådan frem på foden. Og mærk vægten tilbage i hælene. Og mærk vægten på siden af foden. Og man kan også lige mærke på indersiden. Og så kan man lige køre rundt. Bare lige så alle musklerne dernede i fødderne lige for besøg. Godt. Så er fødderne klar. Så skal vi have fat i knæet, så vi tager knæet lige så stille op. Og lige retter kroppen op. Og lige holder den her. Og sæt det langsomt ned igen. Og det andet knæ op. I strække. Ret det op. Godt. Nu skal vi have pulsen op. Så sæt dig godt frem på stolen igen. Og så er vi klar til at gå vores march. Så er vi klar. Vi går modsat arm og ben. Træk godt med armen. Og vi går til. Gå til. Og vi går på tå. Og vi går på hæle.
Og er der hele foden igen, og vi går til. Frem, frem. Og en stor rundkørsel med armene. Og vi er klar til at gå igen. Vi går op med armene. Samtidig med benene kører. Og vi går til. Går til. Benene skal højt op. Og vi går på tår igen. Og gå igen. Hele foden ud. Og så tager vi armene frem. Den ene, den anden. Som en bassin. Godt, og vi er klar til at klappe stille og roligt. Benene kører. Benene kører. Og vi skal klappe til. Op med armene. Benene kører højt op. Og vi går til. Træk med armene igen. Jo mere man trækker armene, jo flere muskler har man med i den her pulsøvelse. Træk albuerne godt tilbage. Skuldrene ned. Og vi er klar til at klappe igen. Og vi klapper højt. Op med knæene. Så. Nu skal vi have pulsen op igen, og det vil sige, at vi skal lave gang på stolen her igen, hvor at armene og benene følger modsat hinanden. Hvis det skal være lidt hårdere, så kan man med fordel tage enten to vandflasker med, så man går med lidt mere belastning på. Hvis man ikke lige har vandflasker, så kan det være, at man har noget opvaskemiddel. Det skal bare være noget, som man har et godt greb på derhjemme. Som man har derhjemme. Men det er også helt fint at køre uden rekvisitterne. Man kan få masser ud af at bare trække med armene. Men vi går i gang. Jeg tager vandflaskerne med, så I kan se det. Vi går bare til musikken. Og gå til. Pulsen op. Træk med armene. Op med knæene. Og vi bliver ved med at køre knæene, så bokser vi frem. Man kan også sige boks, boks. Og vi kører igen. Gå. Og vi rækker armene op. Hold benene kørende. Og gå igen. Vi går til. Og så tager vi armene ud.
Og vi går igen. Trap til. Man må godt kunne mærke sin puls. Det må godt være hårdt. Kun lige de her minutter. Og vi bokser frem igen. Boks. Jeg må godt lige få en ordentlig tur derfra. Gå til med benene. Og vi går igen. Godt til. Op med knæene. Bliv ved. Kan vi lige nå at få armen op igen? Benene kører stadig. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Godt. Og vi går igen. Nu skal vi svinge, og når vi svinger med vores arme, så skal vi også godt frem på stolen, og vi skal sikre os, at vi har plads til vores arme her. Og når vi svinger, så er det vigtigt, at man ligesom siger, at det er en tung bevægelse. Så der er forskel på en ført bevægelse og et sving. Og det vi gerne vil have i den her sekvens, det er det tunge sving med masser af tyngde. Og I skal bare følge mig. Vi starter bare med at svinge fra side til side. Og man kan godt bryde lidt i kroppen. Al bevægelighed er rigtig godt. Bare give slip i skuldrene. Tyngde, tyngde, tyngde. Afslappet nakke også. Så skal vi op og lave et lille svejfing, så vi siger 1, 2 og et lille svejfing heroppe. Så kun over kroppen. Sving, sving. Og der skal man have hænderne på hver side af kroppen. 1, 2 og sving, sving. Og vi svinger igen frem og tilbage. Godt. Så svinger vi lidt på den her side. Det her plan, som om der var en bordplade, man havde sine håndflader på. Og hovedet følger bare rygsøjlen. Selv bestemmer man, hvor langt man kommer ud. Vi svinger igen. Nu skal vi til at lave fejesving igen, hvor vi kommer lidt dybere. 1, 2 og så lidt dybere. Man holder øje med knæene. Og afstanden til næsen, så. Skal lige være afstand. Sving lidt dybere. Lidt dybere. Og vi slidt. 1, 2 og dybt ned. Og vi svinger frem og tilbage igen. Og vi slidt i skulderen. Thank you.
skal vi have pulsen op, og det gør vi med det, der hedder 10-20-30 intervaller. Det er sådan, at vi kommer til at køre 30 sekunder let gang, så kommer der 20 sekunder, hvor det skal være lidt hårdere, altså en moderat indsats, og der tager vi de her vandflasker i brug i 20 sekunder. Og så i de sidste 10, der skal vi spurte alt, hvad vi kan. Så 30 sekunder, let gang, 20 sekunder, moderat og 10 sekunder spurt. Og det kører sådan i ring. Og jeg tager tid her, så jeg siger til, når vi skal skifte tempo. Og jeg starter, og de ligger her til at starte med. Og vi går bare 30 sekunder her. Jeg holder øje, det var almindelig gang til 30. Og så er vi klar til at give den lidt mere gas, fordi nu er vi oppe i de 20 sekunder moderat arbejde. Er vi ved? Så er der 3 sekunder til, vi skal spurte, og nu spurter vi 10 sekunder. Er du okay? Spurte. Og vi går igen. Helt almindelig gang. Og træk vejret. Tag vandflaskerne igen. Og lige sæt tempo op. Klar til at spurte om 3, 2, 1. 10 sekunder spurt. Boks ud. Spurt alt, hvad du kan. Lige ved. Åh, det var 10 sekunder. Læg vandflaske og lige få vejret igen. Let gang. Hold gang i benen. Så holder vi øje, når vi kommer til næste interval. Gør vi nu til fattig. Og vi gør lidt mere med armene, så vi kommer op i moderat arbejde. Træk med armene. Og så lige om 3 sekunder. 1, 2, 3. Og vi spurter. 1, 2, 10 sekunder. Er du klar? Spurte. Det var 3 10-20-30 intervaller. Godt gået.